Der kom støv på. Her i tappehallerne har Alfred Jespersen mange minder om et godt og langt arbejdsliv. Altså man kunne give den en skala, og man kunne gøre sig færdig og have det godt, men altså der var jo det, man kalder en del manuelt arbejde. Det var at løfte og bære, men du er ikke nødt at kunne så meget, som man skal kunne i dag. Alfred er den sidste bryggeriarbejder på Carlsberg i Valby, der kan fejre sit 50-års jubilæum. Produktionen i Valby blev helt lukket ned i 2008 og er nu flyttet til Fredericia. Mange medarbejdere blev fyret i de sidste år, så Alfred synes, han har været heldig. Jeg skal sige, det er deprimerende at rende og se maskinerne forsvinder, men jeg ligesom kunne følge det hen ad vejen og få lov at gå langsomt. Jeg er ikke bare smidt ud. Dag, Mulfeldt! I dag blev jubilæet fejret med en stor reception på Carlsberg Museum. Hr. Larsen, goddag, hr. Larsen. Det er ikke noget, vi lige havde regnet med, vel? Ja, det er ikke. Tillykke med det hele. Du skubber du af. Der var taler. Og på hvilket som helst tidspunkt af døgnet kan man spørge efter, hvad ligger akkorden på lige nu på frustrator, så kom det som skidt fra en svedeknald. Der lige nu ligger det på 14,95 i akkord. Og Carlsberg-koret kom forbi. Traditionen tro har Carlsberg fået en portrætmaler, denne gang Peter Pardorf her, til at male jubilaren. Hvad synes du om værket, Alfred? Det er sgu flot lavet. Der hænger i forvejen 149 bryggeriarbejdere på museet, og Alfreds portræt bliver altså det sidste i rækken. Børnene er med, og det kan man godt sige, for dem er det i hvert fald en stor dag. Alfred Jespersen har arbejdet på både Tuborg og Carlsberg siden han var 20 år, og nærmest hele familien har været ansat. På et tidspunkt havde jeg 3 sønner ansat derude, og søstre og svoger og koner. Og som pensionist får Alfred nok at se til. Uden at komme sammen med damen, så er der en dame, jeg hjælper i en have, og så er der, ja, det lyder dramatisk. Der er også et par enker i min opgang. Og portrætterne af alle bryggeriarbejderne kan ses på Carlsberg Museet i Valby.